har om pris i kapitel 13, bind 2. Når man skal fastsætte en vares pris, så fastsættes ud fra produktets kvalitetsniveau. På de udenlandske markeder, der tager man højde for de ekstra omkostninger, der kan være. Det er valutaforhold og markedsføring. Og når man skal fastsætte priser af serviceydelser, så skal man tage hensyn til serviceydelsens specielle karakter. Og når man prisfastsætter, så foregår det ud fra faserne, der ses på skærmen. Man fastlægger prispolitikken, hvor man derefter vurderer markedets efterspørgsel, estimerer omkostningerne, analyserer konkurrenternes produkter, priser og omkostningsforhold, og så undersøger man forhold vedrørende prisfastsættelsen, som jeg sagde var valutaforhold og priseskalering, og til sidst så fastsætter man prisen i internationalt perspektiv samt serviceprodukter. Valg af pris- og kvalitetsniveau bør tage udgangspunkt i virksomhedens mission og vision og målgruppe, og den afstemmes med virksomhedens overordnede strategi. Forbrugerne de forventer, at kvalitet og pris skal hænge sammen, og derfor så bør det være en vigtig del af virksomhedens prisstrategi, når de laver den. Man kigger ud fra, som der ses på skemaet, kvalitet og pris, og premiumstrategien, middelværdistrategien og økonomistrategien virker umiddelbart som de strategier, som der giver mest værdi for pengene for kunden, fordi at der er sammenhæng mellem kvalitet og pris. For at kunne fastlægge priser og kvalitetsforhold er det også vigtigt, at forbrugerne og virksomheden har samme opfattelse af kvalitet af produktet og prisniveauet. Hvis man først har fastsat en strategi og herefter ønsker at ændre den, så kan det kræve en omfattende markedsføringsindsats, fordi at forbrugerne typisk har en bestemt opfattelse af, hvilken kvalitet der ligger bag et bestemt mærke i forvejen, så det skal ligesom ændres. En proces, hvor virksomheden ønsker at hæve kvaliteten og samtidig hæve prisen, det kaldes trading up, og en udvikling, der er i modsat retning, kaldes trading down. Et eksempel på det her er Hi-Fi-klubben, der havde et ret højt kvalitetsniveau, men ret lave priser, fordi de selv kunne producere deres varer. Men senere hen så begyndte de at hæve priserne og stadig have den høje kvalitet. Og det er altså et trading up. Ja. Ja, og så har vi en priseskalering, som er et udtryk for, at priserne de presses op på grund af nogle øgede omkostninger ved at sælge til nye geografiske markeder. Virksomheder, der sælger til meget forskellige segmenter, altså herunder internationale segmenter, kan være nødsaget til at foretage nogle ændringer ved produktet, hvor virksomhedens omkostninger vil stige som følgende heraf. Der kan nemlig være forskellige lovbestemte produkttilpasninger og transportomkostninger, som ligesom fører til den her priseskalering på internationale markeder. For at undgå priseskalering kan man benytte sig af nogle forskellige ting. Her kan man blandt andet kigge på distributionssystemerne og lave en effektivisering af distributionssystemerne. Her kan man altså undgå at lave avancerede distributionssystemer. En måde man kan gøre det på er for eksempel ved at satse på salg via nettet. Derudover kan man kigge på AppFabrik, som handler om, at man fastsætter transportomkostningerne fra producenten, så man derfor ikke skal tage avance af den også. Og så har vi billiggøre produktionsprocessen. Så ved at man for eksempel så producerer man i lavtlønslande, hvor ligesom produktionsomkostninger de kan nedsættes til fordel for den her forbrugerpris. Og så har vi at presse distributionskanalerne ved at virksomheden forsøger at presse de distributionskanaler til at acceptere en lavere avance. Og det kan blandt andet ske ved at man har en intens pull-strategi, der skaber en forbrugerpræference. Når man skal se på, om virksomheden bør gøre noget i forhold til, om de skal modarbejde priseskalering, kan det være værd at finde ud af, at man skal eliminere de her. Fordi nogle af priseskaleringerne er uundgåelige, mens at andre kan resultere i øgede omkostninger. Og så har vi valutaforhold, hvor man kan sige, at ved salg på udlandske markeder kan prisen på produkter blive påvirket af
at køber og sælger benytter forskellige valuta. Og det er ligesom vigtigt, at parterne de præciserer, hvilken valuta der skal afregnes med. Og det kaldes faktureringsvaluta. Og det er ligeledes også vigtigt at aftale, hvem der har risikoen i tilfælde af udsving i valutakursen fra aftalens indgåelse til betalingstidspunktet. Denne risiko benævnes en valutakursrisiko og kan ligesom minimeres, hvis det nu er, at man f.eks. har en valutaforsikring. For at sikre både sælger og køber, kan man tage nogle forbehold eller aftale nogle ting på forhånd. En af de her, det er kursforbehold, hvor man tager forbehold for en bestemt kurs ved aftalens indgåelse. Ellers så kan man lave en kurssvingningsklausul, som betyder, at en kursen er lavere, så skal køberen altså betale et større beløb i sin valuta senere. Derudover er der forudbetaling, hvor at man ligesom, det vil bruges meget, hvis at valutakursen er meget ustabil, og man så indsætter nogle penge eller det bestemte beløb ind på en spærret konto, og når produkterne så er kommet frem, så frigives det her beløb. Til sidst så har vi, derudover kan man også benytte sig af valutaterminsforretning. Det kan både laves ved aftalens indgåelse og kaldes for spotkurs, men det kan også sige, at det er terminskurs, som handler om sidst i aftalen. Det gør, at man er sikret på den kurs, der er den dag, man indgår aftalen, og man ikke senere kan sige, at kursen har ændret sig. Ja, og så har vi optionsforretning, som at hvis man vælger den, så opnår man sælger en ekstra mulighed, og det giver ligesom en mulighed for at score eventuelt kursgevind, samtidig med, at man ligesom sikres mod kurstab. Og så er der matchning, som kan anvendes til at minimere valutakursrisikoen, når virksomheden køber varer fra samme land, som de sælger til. For eksempel så kan de vigtigste råvarer købes måske i USA, hvor virksomheden også har nogle store kunder. Ved at forsøge at matche tidspunkterne for betaling af leverandører og modtagelse af betaling fra kunder, kan valutakurs undgås, hvis de matchede beløb er nogenlunde samme størrelse. Prisfastsættelse for serviceprodukter. Man skal tage betragtning af, at serviceprodukter ikke har noget lager, så de produkter eller ydelser, der ikke bliver udnyttet, kan ikke lagres. Derfor er den kapacitet, der ikke bliver udnyttet på en dag, er spild i forhold til andre produkter. Revenue management går ud fra, at prisen i bedst mulig omfang fastsættes efter den øjeblikkelige efterspørgsel. Det vil senere blive forklaret med en model for flybilletter. Modellen går ud på, at man starter med at fylde den efterspørgsel, der har været på diverse sæder, hvor man starter fra første klasse og ned efter. Er efterspørgselen for første klasse ikke fuld, kan man derefter begynde at sælge billetterne til økonomiklasse og så videre, for at få alle billetter solgt. Hvilket vil sige, at man i sidste ende kan sælge en billet til 1 krone, bare for at få alle billetter brugt. Ja, og bundling det går ud på at lave pakkeløsninger. På den måde så kan både konkurrenterne blive forvirret over, hvordan de får sat prisen sammen, fordi det kan gøres billigere, og samtidig så kan forbrugerne også have svært ved at gennemskue, hvad det separat vil koste, så derfor er det en god idé at lave pakkeløsninger. Og et eksempel på en virksomhed, hvor man kunne gøre det i, det kunne fx være Telia, hvor der laves mange pakkeløsninger i mobiltelefoner, hvor man både sætter et abonnement sammen med telefonen, for derved kunne gøre det billigere, og derfor er det også sværere at udregne, hvad det vil koste, hvis man skulle købe telefonen separat, eller et abonnement separat. Slut.